Stribe, Viborg, Esbjerg, Helsingør tabte til, og så senest altså en kneben 1-1, hvor de jo lige så godt kunne have tabt til Hobro. Det skal vi huske. Den kamp var de faktisk ret heldige med at få et... De har faktisk et ganske fint tag på Fremad Amager. De seneste to gange, de har spillet mod hinanden, det har så været i Fredericia begge gange. Men Fredericia har vundet den 3-1 begge gange de seneste to møder. Ja, Christian Thue Jensen bliver standset af Felix Winther. Han er stadig på bolden, Thue. Montano vinder den så og kan sparke. Jørgen Spark til gæsterne. Bård, som var helt fænomenalt sparket. Øj, Prytzen kommer skidt ud her. Ikke noget frispark til ham. Der er stadig pres på dernede af den der. Øj, det er en god afslutning af Christian Kirkegaard. Sådan flyvende hele flugter. Skal man have en hurtig op på benet igen, så værre var det måske ikke. Fisker i presspillet. Også Kunle, han har plads til spark. Kunle, udmærket. Syssel. Skulle der altså gå 15 kampe, før han scorede igen, Kunle. Man kan bare se. Ja, det her er en uslæben diamant, ham der. Det tror jeg virkelig på. Han kan blive rigtig, rigtig god. Han er altså også kun 18 år gammel stadigvæk. Men det er klart, han skal score flere mål. Christian Thue. Christian Thue går på mål herfra. Prytz kan se den hele vejen, men ja, der er noget snært over hans afslutninger. Han er virkelig... Godt lavet af Samson Jitte. Det er rigtig godt lavet af Samson Jitte. Han snører både Winther og Fisker. Han går selv her. Montano har han med. Ui, stor redning. Prytz. Glimrende sat op. De blev enige om her i overvinteren, at han lige så godt kunne rykke med det samme. Christian Thue. Kafnitz kommer godt op. Og Linikovski lige ud i maven på Njetika. Ja, det er faktisk Samson, der afslutter. Åh, det er lukket, men det er ikke noget, de pynser i. Meget tydeligt. De presser på. Og det er ligesom det skal være. Kirkegaard endnu en gang isoleret over for Solar. Den her gang kort. Ui, på Thue. Og Njetika samler op, og Njetika... Øj, hvad så? Ja, de mener, at der er hånd på her. Og den holder han indritter. God bold for Åkesson. Samson Jitte udfordrer, men han kommer ikke forbi Jakob Hård. Han har læst ham. Pierre Larsen. Men med plads til at løbe der, og hurtigt op på Kunle. Kunle alene måler, tager en mål fra Amager. De har kun sparket på mål en gang i den her første halvleg, men det er også nok, for de scorer. Ola Kunle, Olu Segun. Og det der, det var et fra Amager-mål, som vi praktiserer på træningsbanerne. Det er jeg helt sikker på. Det kommer helt nede fra eget felt af Jakob Hård, der vinder den. Og så stikker han bare Pierre Larsen afsted. To boldberøringer, og så op i løb på Kunle. Første gang, det sidder afslutning, og kasse Fremad Amager. Helt ned fra forsvar til angreb til afslutning på 2-3-4 sekunder. Det er lige præcis sådan, vi gerne vil spille fodbold her i Sundby Idrætspark. Og det fungerer. Af taktiske overvejelser, tænker jeg, Munchsgaard er bedre at have inde, og man kan lægge bolden op på ham og starte angreb derfra, tænker jeg. Thue ud på Åkesson, den får lov til at passere. Felix Winther, der er en heldig. Han kommer ud med bolden. Er nervøs de sidste 5 minutter af den her første halvleg fra hjemmeholdet især. De skal sørge for at komme til pause med den spinkle føring, de har. Og så kan de rykke rundt på brikkerne ned i omklædningsrummet. Ritter
gør sit for, at det bliver anderledes. Ui, Onyedika. Det er altså et frit spark, det der. Han får slet ikke. Samson finder Ture, det er godt set det der, og så krøller han den næsten op i krogen. Her kommer de tæt på fra med masser af plads. Hvad så? Der kommer den, straffespark, FC Fredericia. De har rakket ud efter den et par gange. Der skal selv sparke over for Jakob Prytz. Altså, synes jeg lige, man skal lægge mærke til, hvor Onyedika han er henne. Han ved godt, han ikke skal løbe ind i feltet. Nå, Christian Thue Jensen over for Prytz, og den lægger han stille og roligt ned igennem midten. 1-1. Og 11 mod 10 i en helt anden leg. Sø, han brændte, og så tabte de faktisk til videre over på hjemmebane i den kamp. Og han har også, som sagt, dømt et stramme ham tidligt, Pierre Larsen. Og lige præcis i den der kamp i det forrige møde, der fik Ritter Rabai rødt kort. De er vant til at spille i undertal imod Fredericia fra Mama. De har også prøvet det før, faktisk. Samson har fået rødt kort imod Fredericia. Også for nylig, det er ikke længe siden. Det var her på banen, han fik det. Det var så selvfølgelig for fra Mama. Knudsen, den finder vej hele vejen ind til Montano. Hele afleveringen fejler. Oj, så er vi på den igen. Åkesson vipper den lige op på hånden med Kasper Fisker, men den her gang ikke noget straffe. Samson, kavslut hurtigt. God redning, Prytz. Den får de lov til at tage tidligt. Det er frispark der. Knudsen, Montano med ryggen mod mål. Han har Kafnitz på ryggen. Og så er der dukket nogle flere hoveder op, kan man se, om bag hækken. Som om man lige har luret, at det bliver rigtig spændende anden halvleg. Alle amerikanerne, der dukker op, gør, hvad de kan for at støtte øens hold. Og de har altså brug for al den støtte, de kan få i den her anden halvleg, fordi de kommer under pres, og det er de allerede. Kirkegaard igen. Oj. Thue afslutter selv den her gang. Her er det vigtigt. Oj, han tøver Johansen. Kunde! Nej, den er allerede på stregen. Oj, Nikolaj Ritter, han får den på baglåret. Og så redder han den inde på stregen. Det er Mathias. De kommer nok ikke til at bade i chancer i den her anden halvleg fra Mama. Og de får ikke flere chancer af den der størrelse. Godt lavet af Franco Atiu, også af Munchsgaard. Godt lavet af Samson også. Glimrende fodbold, vi har fået her i Sund Bidræts Park i dag. Montano, han får en åbning ud ad mod Samson Jide, men han kan også selv. Montano. Ja, den kunne han se hele vejen, Prytz.
Det er svært for dem at komme afsted fra meget, meget. Har en idé om, at Michael Hansen han snart rykker fra Fredericia-bænken. Det er da godt lavet af Tue. Samson! Sparker. Og Prytsrødder. Den har været fræk. Vi tager den kort den her gang. Hjørnesparket, Thor Lange hætter væk. Og Stavgaard med sin første boldberøring bliver en udlufter. Dennis Høgh, Brunjetica, Alexander Jensen, og så kommer den, Christian Thue! Scorer endnu en gang for Fredericia, og så har de altså grebet ud efter alle tre point, og i den grad også grebet ud efter top 6. Her kan man se forskellen på de to mandskaber, selvfølgelig i bemanding, fordi at det er, de er simpelthen presset fra Amager helt ned i egen hul. Og 11 mod 10, jamen så er de altså lykkedes dem at spille igennem. Alexander Jensen, han får en afgørende fod lige fra start, da han er kommet ind på banen. Der ligger han den af til Christian Thue, der bare hugger første gang. 2-1 Fredericia. Power ranking lige i øjeblikket, så hedder den helt klart Fredericia, HB Køge. Og sidst fra Amager. Og det er kun to af de tre, der kommer til at spille top 6. Alexander Jensen. Der ligger Dennis Høgh, spiller småspil med Christian. Alexander Jensen. Der ligger Dennis Høgh, spiller småspil med Christian Thue. Skal han lave en mere? Nej. Det skulle han så ikke. Ja, der har uafgjort er det eneste point, de har fået i foråret. Men de her tre point, de vil være ligesom at få. Ja, de har gjort rent bord i hele foråret, fordi det er om noget en 6-pointskamp den her. Dennis Høgh, han runder lige et par mand. Og kan finde, hvem kan finde? Selvfølgelig Christian Thue med bud efter hat-trick. Hovedet Momo, selvom han ikke er den højeste spiller. Jeg har set ham score et fremragende hovedstødsmål den her sæson. Her til gengæld skidt det her. Jakob Hård, der mister den. Montano over for Kafnitz. Han tager gerne løbeduellen med Kafnitz. Montano! Sparker forbi. Den skal bare have alt, hvad den kan trække fra Thor Lange op imod Stavgaard. Mathias Johansen gør det godt i den her periode, og han får endda noget at løbe på, Mathias Johansen. Central forsvarsspiller, der går med i angreb, Mathias Geertsen, og Montano bliver spillet fri. Skal de lukke og slukke? Nej, Prytz redder. Det er også vildt, at Mathias Geertsen ikke sparker selv der. Han har alt muligt plads til det. Til gengæld vipper han den her om imod Thue. Lidt forhastet det der Thue. Prøv at se den her. Super træk.